Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Ketil, hey, Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Ketil. Jeg går og laver et forsøg eller to, og det er vel spændende, kan du tro. Jeg glæder mig til at vise jer, hvad det er for dyr, jeg har lige her. Hey, Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Ketil, hey, Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Ketil. Det er mig, der har været på kanotur, skovtur, travtur, regnværstur. Og hvis du kunne tænke dig at komme med, synes jeg bare, vi skal se jer komme afsted. Hey, Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Ketil, hey, Dr. Pjuskebus, hey, Martin og Ketil. Hvis jeg finder et dyr i den fri natur, så vil jeg ikke putte det i bur. Jeg vil hellere fortælle med et par ord, hvad dyret spiser, hvor det bor. Hey, Dr. Pjuskebus, hey, hey, Martin og Ketil, hey, hey, Dr. Pjuskebus, hey, hey, Martin og Ketil. Yeah! Ej, hvor er det uhyggeligt, Kam. Der er hul. Hvordan fuck har du tænkt dig, at jeg skal komme derop? Okay, måske skulle jeg have givet dig en fod og så hoppet op selv. Smedig. Prøv lige. Er du klar? Nej, jeg ryger ind i siden, så. Nej, okay. I will find a way. Hold det. Parkour, parkour. Okay, kom med mig. Vi er Dr. Pjuskebusk og Martin og Ketil. I bunker. Der udforsker gamle bunker. Skizofrene Martin og Ketil vil hellere være Indiana Jones. Jeg er bange. Det er sådan han, der ligger en eller anden død person eller sådan noget, fordi de har glemt at tage ham op. Der kan Pjuskebusk bange. Jeg turer ikke. Jeg ved, at hun ikke gemmer sig ind. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke komme til sidst. Nu tager jeg er med på en tur op i toppen, og her skal du passe på, fordi... Oh my god, det gør jeg ikke, det der. Det går direkte ned. Jeg går ikke derop. No way, jeg kommer aldrig ned. Nej, hvordan kommer jeg ned? Jeg bor heroppe. Jeg må ikke komme herop, jeg var lille nu, jeg er heroppe. Det er noget at vide, det her. Nu vil jeg egentlig godt ned igen. Fucking virkelig. Okay, der er rigtig mørkt, så der går vi ikke ind. Det er der også der. Luk øjnene i 10 sekunder. Er der til at tage lyset? Altså, jeg kan godt se noget. Jeg kan se det lidt. Jeg har bare ikke lyst til at dø. Jeg kan se sommerspil. Hej. Kan jeg gå op igen? Ja. Jeg vil ikke gå sidst. Og så stak inside your head. Vi prøver en ny bunker. Ja. Det var ikke fail, det var bare... Hey, vi gik længere ind, end vi troede, vi kunne. Ja. Kamera. Ja. Det så lidt sygt ud. Jeg tror ikke, det er mig, der har skrevet det. Det ligner min skrift. Hvorfor ser det helt ud, som om det er ved at vælte? Det er skævt sådan i Pisa. Jeg vil hellere ned over mig. Og jeg prøver at komme op. Ja, helt vejen op. Er der nogen derinde? Sidder du fast? Sidder du fast? Nej. Der går hovedet igennem, han lavede sådan, hans hoved er sådan en ind og ud. Jeg filmer! Fair blog. Hvor ser du mig rigtig, man skal stå og kigge på ham. Så længe Sam og dine kommer og redder dig. Ja. Jeg Det er også. er Dr. Pjuskebus. Jeg har Martin og Ketil. Skråstreg Indiana Jones ved siden af mig. Jeg vil udforske, hvad der er i denne meget trænge grotte. Dette var et sted, hvor tyskerne var i de gamle dage. Var det ikke danskerne? Jeg fik at vide, det var tyskerne. Der er fuldstændig bitter og ravne mørkt. Pas på hovedet. Ja, altså med det. Totalt bange for sådan noget.
et problem. Hvad så? Hvordan kommer jeg ned? Hopper. Det er nemt nok. Op igen. Gør så. Jeg tør ikke op. Det gør du, når du kommer op. Indiana Jones er kommet op. Er det himmel? Hvordan gjorde du det? Benet ind i det der hul, og så benet op her, og så ingen armmuskler. Ja. Ja. Prøv at spytte. Så står der ikke dernede. Jeg hopper ikke ned. Vi er i himmel nu. Vi er døde, tror jeg. Hvordan har du tænkt, at vi skal komme ned? Jeg har et kamera. Kamera! Okay, jeg kommer lige og giver dig kameraet. Du er sur og ikke kom ned det her lille sted. Jeg kunne... for helvede, der er ikke nogen steder at komme ind hen. Ned igen. Start. Er det en mere passende indgang? Jeg kan ikke ind, hvor det er nok. Eventyr, Tas. Eventyr. No way. Det ser sjovt ud. Okay, nyt sted. Trine! For helvede, jeg har kameraet. Bastard. Jeg kunne høre dig. Jeg har fået det, men det var hurtigt. Hvad vej? Bagvej? Sgu da. Hvad så, hvis vi ikke kan komme ned igen? Den derovre. Det er det samme. Totalt skræk ind i øjnene. Ja, og skum. Edderkop. Det var en rimelig stor edderkop. Jeg nåede ikke at se den. Det var dit udbrud. Det forskrækkede mig. Det var lige over dit hoved. Jeg har faktisk slet ikke tænkt på edderkopper før nu. That's a spiderfell. Dr. Pyskebus. What's okay to? Der er nogen, der er oppe. Hvad? Hvor gå ind og luft? Nej, hvad? Gå ind og luft. Jeg har sgu ikke lyst til. Prøv lige at gå ind og snuse rigtig godt ind. Øj, det lugten af en død person. Det lugten af pis. Virkelig Der ligger nogen derinde og døde. Pas på hovedet. Kan man ikke? Jamen, der er jo lys. Ja, det går opad. Nå. Det bliver smallere og smallere. Fuck. Jeg hopper lige ned. Ej, det er nice. Det ligner også et badeværelse. Ej, ad. Sving dig. Tøj og smidt. Det ser ud som rækken, hvornår det skulle være. Det ser ud som om hele taget er ved at brække sammen. Ja. Det er Silent Hill, det der. Klammo. Jeg må rundt også. Det er lige bare dine briller, der kan gå i stykker nu. Hey, du ikke den med græs på? Wow. Kan du kolde dig bag? Bare rolig, jeg prøver ikke at finde din røv. Har du gået herfra? Ja. Nå, okay. Se lige den beach babe der. Hvad laver du der? Go! Kamera.
Og den er... Hvordan skal den vende, om man... Walking man. Ah! You made me scream, you squat. Ja. Jeg må ikke lyst til at gå derind uden noget, der Beskyt den. Nej, hvad hedder det? Tinghøjde i forhold til task. Der skal vi op, okay. Og så starter livet med en masse sten og sådan noget, det var fedt. Au. Nej, tast, den holder ikke. Den holder ikke til det, mand. Fuck, Rita. Oh ja, Anta. Jeg sælger øjnene. Tag mit kamera, jeg kan ikke klatre. Filmer det? Filmer det? Hey, Dr. Pjuskebøsk. Hey, Martin og Keto. Vi har gået her i 7 dage uden vand og drikke. Uden vand og drikke. Mad og drikke. Det er det. Mangfoldige sted. De kalder lykke. Let's go. Smart. Jamen, de faldt nedad. Det er lettere. Det er lettere. Det er det da. Man skal ikke falde ned, så det gør ikke noget, hvis man falder. For første gang i 7 dage. Au, for fuck. Au! Åh! Ej, jeg blev stukket i maven. I maven? Ja. Man kan slet ikke se, hvor langt ned der egentlig er. Der står en dame derovre. Det er så langt ned. Skal vi ned her, eller fortsætte? Wow. Ned her. Ned her. Ned her. Oh. Jeg har for store fødder til det her. Undskyld. Jeg kommer ikke op og henter dig.